Hallo? Den er ankommet fra Kina. Allerede? Vores deadline nærmer sig. Kan du komme ind og tjekke produktet her i aften? Selvfølgelig. Jo, men det kan jeg godt nå, inden at jeg lige... Tak. Nå. Hej. Har du pakket solcreme, eller skal jeg putte den i min kuffert? Skat, der er lige opstået en situation på mit arbejde. Ej, nu? Prøv, vi skal jo nå et fly med et par timer. Vi skal ud i lufthavnen. Ja, men prøv at jeg er tilbage. Nej. Før taxaen kommer. Ikke rolig nu, skat. Jeg prøver, det er en nødsituation, og vi ses lige om lidt. Hej. David? Charlie, mød mig på kontoret om 10 minutter. Ja, okay. Hvad sker der? Det er kommet! Den endelige model! Ja, fedt. Det skal jeg nok få se på som det første i morgen. Charlie, kom, vi tjekker lige ud nu. Så tager jeg på ferie i morgen tidlig. Ej, David, klokken er altså ret mange. Jeg ligger lige på min sofa og lytter til Hey, dig. jeg står i din opgang nu. David? Kom så, Charlie. Kom, vi skal afsted. Kom nu op, venner. Jeg har ikke tid til det her. Ja, jeg kan godt rejse mig selv. Ja. Hvad siger Alma sådan til, at du sådan arbejder 24/7? Ja, altså nu tager vi jo også på ferie, ikke? Altså 2 uger. Ingen telefoner, ingen mails. Vi får bare slappet af, mens hele verden de kommer til at gå fuldstændig amok over vores produkt. Altså, det bliver udsolgt alle steder. Tror marketing virkelig, at vi kan få solgt så mange af dem? Selvfølgelig. Hvem vil ikke eje verdens mest præcise ur? Det er utroligt. Det er bedre end sex, det her. Vi kommer til at skrive verdenshistorie, David. Tænk på den kontrol, vi kan give forbrugerne med sådan en ur. Hov, hvad? Ja, det er som om det går lidt forkert. Forkert? Hvordan forkert? Sådan tik, tik, tik. Ikke helt i takt, du ved. Kan vi ikke lige få det testet? Du vil have testet verdens mest præcise ur. Ja, du ved. Bare sådan lige for at give mig ro i sjælen, inden jeg tager på ferie. You know? Ja, okay. Fint. Jeg ved ikke lige, hvad vi skulle teste. Det er jo præcis helt ned til den mindste nanometer, men det er okay. Vi putter ud af maskinen, hvis det gør dig glad. Men hey, det bliver da godt med noget ferie. Hvad skal I så lave? Det ved jeg sgu ikke. Altså, ikke helt det store. Så bare slappe af. Hvad sker der? Gud. Nej. Lad mig lige... Hallo? Hvad sker der? Prøv at få et overblik. Ifølge teksten går uret 0,001 nanosekund for hurtigt. Hvad? Men det er jo verdens mest præcise ur. Jeg ved det godt, David. 5 år af mit liv er blevet spildt på et ur, der ikke går rigtigt. Ja, enten det kunne selvfølgelig også være, at alle andre ure i verden gik forkert. Okay, lad os lige tænke konstruktivt her. Måske er det en defekt model. Eller også, så må der være noget galt med fabrikken i Kina, som har sendt os en model, der ikke er den rigtige. Hvad nu? Helt ærligt. Hej, skat. David, hvor er du? Vi skal nå et fly. Hvad? Er det allerede morgen? Jeg må tage vores kuffert, og så må vi ses ud i lufthavnen. Der er et kæmpe problem på arbejdet, og det har bare taget alt min tid. Jeg har taget så mange cremer med, og de kan ikke være i de der fucking små plastikposer, der er kommet en eller anden regel med. Taxamand, han dytter helt sindssygt op. Vi ses i lufthavnen. Hej. Så Charlie har begået selvmord. Ja. Det her, det er Anton fra Smartwatch-holdet. Skarp ung mand, vi har headhunted fra Silicon Valley. Han vil overtage Charlies stilling. Great atmosphere. Really excited to be here. How many apps can this watch fit? Undskyld. Hvad? Altså, du kan da ikke lade ham røre ved vores ur. Charlie er væk. Du tager på ferie, og nogen skal jo teste, om uret virker, før vi lancerer det. Nej. Bare drop ham software-fyren der. Vi har testet uret, og det virker. Og det er i tip-top stand. Ja, det er i TikTok-stand. Tip-top-stand. Ja. Er du okay, skat? Ja, fint, helt fint. Er det varmt? Okay, billede. Nå ja, selfie. Ja. Ej, det tager jeg.
Hvad var det? Hvad? Der er ikke noget. Kom nu, skat. Bare læg dig her igen. Hvad er det her? Det. Du lovede, du ikke ville tage arbejdsting med. Undskyld, skat. Altså, der er noget galt med uret. Og jeg er den eneste, der kan fikse det, efter Charlie han begik selvmord. Hvad? Har Charlie dræbt sig selv? Ja, Charlie kom til at skyde sig selv i hovedet med vilje. Wow. Okay, det er fandme forfærdeligt. Er du okay? Jeg skal bare finde fejlen på det ur, ikke? Før Smartwatch Anton, han får fingrene i det og tjekker det. Og han vil sikkert putte alt muligt lort i det, ikke? I don't know, en fucking vejr-app eller sådan noget. Men det er derfor, at jeg må sætte det her til ende og regne ud, hvad der er galt med uret. Men jeg lover, at det bliver fuldstændig ligesom hobbylæsning. Selvfølgelig. Det er fint. Vi har fået testet uret. Hvorfor har du løjet for os? Skat, jeg har glemt min solcreme på værelset. Nå, men du kan bare tage noget af Jeg skal bruge Fakta 50, ikke? Ja, chef, jeg er virkelig ked af det. Altså, jeg sidder her og finkæmmer Charlies noter for... Au! Hvad sind? Nu må du nyde din ferie. Vi har fikset situationen herhjemme for nu. Vi får Anton til at se på det. Anton! Hej. skat. Ja, der er ikke lige mere solcreme tilbage i dåsen. Dåse? Solcreme kommer der ikke på dåse? Nej, min fejl. Ja, men jeg løber lige ned til næste butik og ser, om de har noget der, ikke? Du kan bare låne noget af min. Du kan ikke lade Anton kigge på det. Altså, det er mit og Charlies værk. Han går med et fucking smartwatch. Hey, David, Anthony here. I've got lots of great ideas Anton, on how we... hold kæft. David, hør her. Vi har en lanceringsdeadline. Hallo? David, hvor er du? Jeg er på apoteket nu, skat. Ja. Og de er løbet tør for solcreme. Det er utroligt. Kan du ikke bare tage noget af min? Skat, UV-indekset, det er virkelig højt, altså. Ja, jeg leder videre. Ikke godt? Hej. Det er ikke en børnehave. Det er Hør her, chef. Charlie og jeg, vi har arbejdet på det her ur i over 1000 år. Altså, der er ingen andre, der kan finde hoved og hale i de noter og modeller, vi har opstillet. Faktum er, at jeg er den eneste person i hele verden, der kan fikse det her ur. Hej. Hej, skat. Altså, jeg løj omkring det solcreme. Men der har bare været lidt nødsituation på arbejdet og omkring det ur, og vi lancerer jo om et par dage. Så jeg ringer bare for at sige, at jeg har taget til Tianjin for at få det fikset. Tianjin? Ja, det er en region i Kina. Jeg lover, at så snart jeg er tilbage, så tager jeg 3 måneders fri. Og så kan vi to bare være sammen. Er det ikke okay? Om det er okay? Skat, jeg er nødt til at løbe. Hej. We welcome you to the Gongchang factory. Our people are working 18-hour shifts to ensure only the best products are made. But our watches are going a little bit too fast, so something must be wrong. There are no mistakes at Gongchang factory. Here we are, sir. Well, how can you be so Good sure? luck with your task, Mr. David. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Hej, du har prøvet at få fat på Alma P. Jeg kan desværre ikke lige tage telefonen lige nu, fordi jeg er på Maldiverne, så Hej, du har prøvet at få fat på Alma P. Jeg kan desværre ikke lige tage telefonen lige nu, fordi jeg er på Maldiverne, så du kan lægge en besked, eller vi kan... David. Eller skrive en sms, og så snakkes vi ved. Hej. Det skal den altså. Alma? Vi kommer
får brug for din indsats i Kina. Hvad? Nej, prøv nu at høre. Jeg er så tæt på at knække den her. Altså, du kan ikke bare droppe mig nu. Vi har fundet en bedre løsning. Hey, David, Anthony here. It's all good. Anton. I've put a microchip in the watch, fixing its time regulation. So now you just need to charge the watch once a day. Opladet! Det skal jo for helvede gå af sig selv! David, nu slapper du af. Anton, han har været skide innovativ. Han har løst vores problem med minimum cost efficiency. Og når du kommer hjem, så foregår... Hvorfor i alverden er Charlies laboratorie orange? Wow, you sure arrived fast. Vi har givet laboratoriet til Anton. Han har malet det. Orange is a stress-reducing color, which diminishes restraint on the Hold eyes. din kæft. Hvad har I gjort med mit ur? Well, take a look. It's the future. Skal vi se, om vi kan få den lille bandit op. I love champagne. Jeg slår dig ihjel! You can stick a fucking microchip up in your fucking... Hej. Nej, gå. Alma, jeg er blevet fyret. Det fortjener du. Jeg tænkte, du måske ville blive glad. Så skal jeg jo ikke arbejde. Hold nu op med at snakke om dig selv. Ved du, hvor stenet det er at være på ferie alene? Jeg fuckede op. Jeg skal nok stoppe med at arbejde så meget. Du respekterer overhovedet ikke min tid. Jeg har ventet i fucking 100 år på dig. Jeg kan ikke bare holde ferie, du godt bare holde ferie. Jeg arbejder sgu da også. Jeg prøvede at fikse uret til ingen verdens nytte, og... Det kan være lige meget nu. Jeg er færdig med det job. Jeg er færdig med det fucking ur. Og skal få, hvor er jeg dum. Undskyld. Jeg har brug for noget tid til at tænke over alt det her. David? Hvor skal du hen? Stop musikken. Venner, mikrochippen skal væk. Det originale ur, det gik perfekt. Det gik helt rigtigt. Det gik faktisk så rigtigt, at vi troede, det gik forkert. Giver det mening? Det viser sig, at alle andre ure i hele verden, det er dem, der går forkert. Altså, vores ur er det mest præcise nogensinde. Det er sekunderne, der tager fejl. Mikrochippen ødelægger vores fremskridt. Jeg ved, hvad fanden løber. 你们到底让我做什么？怎么可能会有这么多白人投资出问题？微芯片，你们不能破坏这个完美的表。 Our scientists have concluded you have designed the most precise time measuring instrument ever to exist. 微芯片。 Gongchang Factory would like to buy the patent for the original watch without microchip. Original watch, good.
severe stress disorder, contact your nearest flight attendant and please remain calm. Hej. Alma? Du har fået fat på Alma Petersen. Jeg kan desværre ikke tage telefon lige nu, fordi jeg er på Maldiverne. David. Så du kan prøve at sende mig en sms, eller lægge en besked. Hej. Sådan en opdagelse sker jo ikke hver dag. Men hvad tror du, det kommer til at betyde? Kommer der nogle mærkbare ændringer? Nej, altså det gør der jo. Den korrekte tid, som uret her det måler, det er nærmest ligesom den tid, vi havde før. Vi har bare et lille nanosekund mindre hver dag at gøre brug af. Og som om tid jo var noget, man havde rigeligt af før. Ja. Men skal du ud og købe det her ur her? Altså det her helt specifikke, unikke ur? Nej, ved du hvad, det skal jeg ikke, for jeg har lige købt det her nye smartwatch her. Et smartwatch-ur? Ja, prøv at se, man kan swipe, og du kan lige taste her. Det er da fancy. Det kan man kalde smart. Det kan... Hvad så? Hvad sker der? Vi har en situation med vores næste produktlinje. TK Max fjernbetjeningen. Den mest præcise fjernbetjening, du kan styre dit smart TV med. Okay, Vores deadline nærmer sig. Kan du komme ind og tjekke den her i aften? jeg kan være der med en halv time.